Mørker. Yndlingsby. Spis en pære eller sådan noget, mens du ikke skal... Nej. Jeg er fulderækker. Hvad for en taske har du? Du har den der, okay. Ja. Jeg har den der er mindre end den. Nå, det kan jeg godt se. Jeg spiller der venstre side her i stedet for. Fast. What? Fordi så hvis vi kommer op i en drive-by eller sådan noget, så kan vi begge to hoppe ud, du ved. Ja, hvad er chancen for det, mand? Så hopper jeg den vej her, mand, og så... den er faktisk stor. Nej, det er den ikke, men... Du må også gerne se foran, hvis der er. Nej, men bare... Jo, det er fandme ikke. For de der fucking... mine straps til... Hvad for nogle bøjler har du med? Om jeg er red? Hvad for nogle Jeg har Novaya Petrovka, Svelojansk og Novodmitrovsk. Eller Novodmitrovsk. Okay. Nej, det skal være sindssygt. Der er sgu en skraldspand der. Gider vi ikke af for satan, mand. Det betyder, at der har været nogen forbi at spille den. Hvornår var den der ikke? Den var der ikke. Jeg ved faktisk ikke. Jeg er ikke glad for, at den var ikke. Det sagt, det er på at svare vores vægt. Ja. Lige en anden indstillinger, mens der er vi, så jeg kan se min hotbar. Nå. Options, rotate, disable, apply, enable, apply. Men det er dejligt, de har gjort sådan, så man kan se sin inventory, mens man kører. Ja. Det kan jeg ikke komme ind. Fuck, det er dejligt at køre den der Gunther her igen, man. Det kan jeg love for mig. Vi må på Walker. Så der er kun Novaya Petrovka, Kien og Novodmitrovsk. Hvad med det? Der er kun 2 nøgler med, eller hvad? Nej, jeg har 3 nøgler. Hvad er den tredje? Det er Svelvejers. Okay, fedt. Er du med? Tak med. Min motherfucker. Så skal vi ved med, at der er nogen, der sidder og camper lige herovre. Okay. Eller der er ikke camper herovre. Men er på den der båd der. Eller riffing. Lige på den båd der, mand. Der var ikke at spille... Hvad fanden nu? Og hvad nu det er, mand? Prøv så på så. Ding, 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 ding. Det er 100 i timen. Det der 100 i timen stadigvæk. Ding, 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 ding. Nej, det kom fordi jeg kørte 100, men man skal køre 90. Og du kan nå det der. Jo, du kan drift. Sådan her på så. Nu kan jeg lige vise dig det. Så hvis nu vi siger her, og så sådan der. Nå, det var. Ja. Hvor mange timer det er. Det er kun den her bil, jeg er god med. Olgaen, hvis jeg prøver at gøre det samme, nej. Jamen, det er da også den bedste bil. Ja, det vil jeg sige. Nogen synes er 1'eren, men det er kun hvis der er det offroad. Nej, 5 ikke 1'eren. Nej, offroad er 1'eren. Okay. Mest af banen er offroad, hvis jeg må gøre det. Hvis jeg når jeg kører. Men hvis der ikke er en billede, så tager jeg den 1'er. Så er jeg over noget igen. Jeg er Sargaen, mand. Fuck det.
Hold da kæft, mand. Godt, der ikke er virkelig damage på, mand. Hvor galt. Godt, der ikke var nogen hjemme i den have der, mand. De står ude. Nej, hvis der var vehicle, der har jeg ikke kørt sådan her. Nej, det håber jeg heller ikke, mand. Kunne da være meget fedt, jo. Ja. Ding. Du kan gå halvvej. Nogle gange halvvej. Nej, hvis man ikke kunne læne sig i en bil, så kan man også sidde og skille ud. Så jeg kigger ind i din nakke. Det var en meget flot nakke. Kæft flot nakke. Narkost. Der var lidt for meget fart på til at kunne lave det der. Ja, det tror jeg også. Kørte der i hvert fald 110 eller sådan noget, og sidst jeg lige kiggede, da jeg begyndte at bremse lidt. Hold da kæft. Skal vi passe på med hende? Det er sjovt, hvis der er vehicle damage, ikke? Ja. Vi kører hurtigt og pænt og sejt og Tokyo Drift. Det kan jeg sagtens på det. Nej, det var godt, det ikke. Det er stadig for hurtigt. Men det er fordi, så ved jeg lige nøjagtigt, hvor det skal køre. Ja. Hvordan jeg gør det stille og roligt, du ved. Og så nogle gange så er det bare sådan en kedeligt mormor drift, men... Ja. Altså normalt så drifter min mormor ikke. Tak. Hun kører faktisk lidt, ikke? Pas her. Ej, det var lige før jeg fik den. Nu kører du kraftigt med ordentligt, mand. Skal teste Du kommer jo aldrig derhen ved mindre. Hvad kan du? Så man kan flippe bilen. Nå, det er fandme ikke, mens jeg sidder i. Jo, man. Naturligt. Jeg glemte et bilbatteri, men jeg fucked det. Er det den der key der til Church i Svetlagersk? Chapel. Ja. Fucking lagspike effekt. Det. Så det er da godt for vej af. Så vi er der lige med det. Chapel. Og det er der en stor fed sæt, man siger, hvor det er. Jeg ved godt, hvor der er. Jamen, det er sådan lidt kort. Og lagspike. Det er svært, altså. Ja, det ved jeg godt. Ikke hoppe ud. Det er lige heroppe, den der key der. Nå, det var ikke den, der er på. Det er heroppe. Der er så længe siden jeg har kørt den her bil her, for at være helt ærlig. Eller den bare være stået tændt. Fanden blev jeg? Ned for den båd der. Ned for den. Jeg vidste, der var der en. Ned Det tog 3 kroner for lov for om bag den der fucking gamle fiskpis, mand. Bare man kan hoppe som en normal situation. Det er meget nemt. Bare tage et tilløb og så lige hoppe op med hælen og så lige. Og der er mushrooms her. Er der mushrooms? Ja. Så må vi
Eller skyde her også. Oh shit. Og skal op igen, mand. Den ligger på, ja. Pantsene. Maden kan vi bruge. Jeg tager bare med al maden, hvis det er okay. Jo. Jeg tog også med. Så lige det der sko der. Underboots, det er dem der holder bedst. Og dem de holder bedst. Hunting boots. Men der er nogle moddede nogle også, sådan noget der er sygt. Nej, der er ikke nogen moddede støvler med. Så det kan være lige lidt lort. Jeg skal også lige passe på, fordi mig og Gordon, vi er blevet flækket en gang ved at løbe. Og med sådan en pige der, så sidder der 2 gude på indenfor. Ja, det kan jeg godt huske. Og jeg tror, der er en, der kører med bilen. Nej, det er fordi du... I et øjeblik. Ja, det ved jeg godt, mand. Der fik vi lige noget ammo, vi har brug for. Jeg skal tage den der 100 rounder der med mig. Der er rigtig mange skud til fucking Origin nu. Nice. Nå, der var også en PC ud. Der er en hatchet på mig, men det kommer hvis der er, vi kommer til at køre i træmer. Og lægge. Laver du mig? Hvad er der? Jeg synes ikke, der var så meget lige. Så vi har gået op i det. Så. Ja. Come on, get in. Jeg er lige her. Du ved, jeg skal lige have en ris. Rasfilion gong. Fisk, rasfilion gong. Hvor der er noget pizza gong. Fisk, rasfilion Kun hvis du hedder Rasmus. Så hold. De trækker i trussen. Trækker ned i trussen. Super piggy bagagerummet. Bagagerummet, mand. Suck my dick from the back. Wow. Back to the big dick. 2 sekunder. Brother man. That's about. Ish. Au. Rift. Gang. Bunga. Ja, er det ikke der ved den der 8 der? Jo. Er den der? Ja. Bare lige se om jeg var vågen. Ja. Jeg ved godt hvor der er på, hvis der er. Bare styre det. Den er åben, tror jeg. Ja. Var det dig, der skiftede våben? Ja, jeg skal lige våben fra.
Okay. Så er der sgu nogen her. Hiking boots. Er det noget nyt? Hvad? Hiking boots. Er det noget nyt, eller hvad? Nej, det er bare nogen. Nå, jeg synes ikke, jeg har set det før. Ja. Nå. Det bliver spændende at se, om vi kommer i live over til bilen. Det er jo det. Der er altid nogen i den der by her, mand. Du vil være amerikanere eller narkopåvirkede mennesker. Det er ikke griner mig sådan, der smarter, mand. Nej, det drejer, mand. Bare rolig, mand. Det er nok dem der i kirken der, eller... Ja, de har der en app til det. Jeg synes alligevel, at det er mange, der er på for det her tidspunkt. Der er kun 9. Jeg kan høre noget herovre. Deroppe. Kan du høre noget? Skal du heller ikke sidde og sejle dig selv ud, mand? Markers. Den der, den kan lige blive deleted. Deleted. Det bærer mig ikke. Hvad laver du? Ryber lige området for aktivitet. Bare en zombie, der kom løbende deroppe fra. Vi løber tilbage, så der er en, der løber derop måske. Til den der by, der hedder... Tenaya Polerna. Så må der jo være en Tenaya. Der må være en base deroppe eller sådan noget. Ja, de starter med at loot der, så løber de derfra loot, tror jeg. Ja. Bare kom videre. Ja. De er rutineret i hvert fald, jeg kan se, at de ved, hvad de leder efter. Der kommer en bil. Nej! Get in for fuck's sake. Kører så hurtigt, hvis jeg tænker på det. Ja, ja. Ja, ja.
Bong. Bum. Jeg er også nødt til at loote her. Nej. Måske kun industrial bygninger. Der er folk, der leder efter selv. Ej, nu kører du ordentligt. Jeg kiggede bagud, og så kiggede jeg lige ud, så fik jeg lige et lag spike, der skulle bremse. Så reagerer den ikke på, hvad du trykker på, men Nej. kommer over rettet, at det er for dumt for mig at kigge bagud, du ved. Jeg kigger bagud. Nej, det bør du ikke. Du kan bare kigge efter edit crashes og sådan noget der. Så skal du også kigge bagud. Så skal du nok blikke. Det er kigge lige ud, når du kører. Og det skal du fandme bedre til mig. Ja. Der er en base deroppe. Der var også en base. Fucking løgn. Stort set. Bare lad op ud hurtigt. Tæk mig. Men ikke alligevel, hva'? Nej. Bare stille dig lidt længere væk fra mig, måske. Box of nails here. Nails here. Jeg vidste ikke, skulle køre så hurtigt lige der, men jeg prøver at bremse, så nogle gange så reagerer den ikke, fordi der er dårlige penge. Den har jeg reageret, når der er, jeg siger, den skal have reageret, du ved hvad jeg mener, ikke? Ja. Hvis, ja, svært at forklare. Nej, nu burde den. Hvor fanden er det ikke? Du ved, når der er, jeg er et andet sted, men sådan når bremser, du ved, håndbremsen, eller trykker S, så lige pludselig bliver jeg bare teleporteret sådan kvart sekund foran, og det er nok til at... Nok til fucker helt op. Der er ikke moment til at gøre det her. Gør hvad? At jeg gør det her. Ding. Bare kig den der vej der, bror. Så når man kommer eller den vej der, man. Hvad med så? Hvor lækkert. Løgn. Hvad så? Gør bare lige ned. Jeg tror det var værre. Bilen den faldt helt ned. Gør bare sådan her på 2 sek. Bare lige gå væk fra mig. Jeg svæver lidt rundt lige nu.
Super lækker. Det er en engangsforestilling. Har du set? Ja. Den ryger lidt nu. Nej, det var fordi den side der holder så smukt. Så sik. Go, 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 go. Sådan her. Hvis jeg ikke lige skulle trække vejret og synge mit spyt, ikke? Så har jeg sagt det nøjagtigt samtidig som dig, mand. Siger det bare, mand. Så er jeg haft noget til fælles igen, mand. Skide godt. Hvordan fanden er det i? Åh. Aha. Aha. Ja. Det var meningen. Hvad så? Pis! Det er meget godt forkert. Det er fordi den kører hurtigere end hvad den gør. I momentet, du ved. Hvis jeg ved at jeg bare holder shift ned og så lige ud, så står der måske 50 km/t, hvis jeg trykker spacebar eller gør et eller andet. Hvad? Jamen, jeg kan ikke finde ud af, hvis der er dårlige penge, mand. Jamen skal jeg så køre, mand? Nej, får du samme penge som mig, mand. Nej. Jeg kan også slå af mig at drifte og sådan noget der. Hvis du vil føle dig mere tryg ved det. Ja, tak far. Ja, tak, far. Nej, rolig. Man kan hjem igen. Best insulation, den har 35, den har 30. Og en S-fuld. Sval. Sval. Suppressed Val. Sval. Valborg. Sval. Åh. Noget skud til den der sval. Det er en Valborg. 506 der. Hurra. Nigga, bitch, nigga. Jeg har et red dot sight på den der sval der. Okay. Og lige ved det... Det ikke skal jeg skifte min kniv ud. Der var en fan, men... Nej, den er skrald, mand. Hvad er det for en kniv, du har? Det er en M1 bayonet, eller M4 A1 bayonet. Øj, jeg tror lige, der var 2 dudes dernede, mand. Fordi da jeg lige vendte mig om, så... Lige da de gjorde sådan her, prøv at se. Nu kan jeg ikke se dem. Nu gør de sådan her. Fordi... Ja. Så bare med dem. Nå. Ja. Nej, den ser ikke taget ud. Ja. Så sygt, mand. Så skifter lige pludselig, så ændrer den bare sig som om, den lige skal loading. Ja. Fra der jeg trykker S og spacebar, så er jeg det andet sted, du ved, så jeg er næsten samme sted, men trykker irriterende. Det kunne jo køre langsommere.
det skal jeg lige fortælle den, jeg ikke gør. Så er det, hvordan vi fløj? Ja. På min skærm, der fløj vi i hvert fald 7 meter op i luften eller sådan Ja, noget. lige præcis, mand. Hvad for skidt? Så med forlygterne nedad. Sådan noget cartoon fucking køreføring. Nu hjerner du ikke ind i den der tankstation der. Skal du fandme ikke bestemme, mand. Jo, fordi jeg vil helst ikke dø. Det kan blive så langt væk fra os. Så må vi være på lang tur hjem. We up. Slap af. Det er ikke mig, der støtter spøgelse. Nej, jeg glemte min taske. Nej, jeg har glemt min taske. Ja. Stop med at løfte. Hvad laver du nu? Det er mamma. Det er mamma. Kom nu, de fede svin. Hvad skriver du? Vi er op. Der var op. Up. Vi er Og op. fucked up, eller hvad? Vi er fucked up. Fucked up, but I'm up. Up, yeah, I got a mortar in my face, but I'm fucked up, but I'm up. I'm fucked up, but I'm up. Du har også spillet Battlefield 3, ikke? Jo. Bemassing kan sektorisere en... Det er et godt run, det her. Jeg har lige taget... en honey badger. A yellow keycard. Og hvad, mand? En artichoke der. En honey badger der. Ding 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 ding. Ring ding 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 ding. Det får bare låne ud det her. Det er dejligt. Hvor det gule keycord hen? Hvad? Det gule, det er Bashnaya. Hvad snøjer? Ja, vi kører ikke til Tessie nu. Gør vi ikke. Nå. Det er simpelthen for meget. Vi har et gult keycard på os, så vi kan loot Bash. Men det er fandme bare op. Var der en taske eller sådan noget? Nej. Nå. Nå. Jeg dropper altså lige den der, de 9 skud der. Det der fireplace der. Ja, fuck det, man. For 2 sekunder skal jeg fandme vise dig, hvad man gør med det. Spil. Hvordan? Der er smidt ud. Nå. Ding. Altså vi behøver ikke mere end BC, det tror jeg.
Ja, den kunne være der. Bum. Bum. Bummelum. Tror jeg heller ikke, der er plads til mere. Ja, den er fyldt helt op nu. Det er bash. Bash. Bash, nej. Jamen, vi har da ikke plads, tror jeg. Jo, vi har. Hvis du er... Så prioriterer vi, så dropper vi bare et eller andet. Jo. Det er ikke så stor taske på i hvert fald, men jeg ved ikke, vi finder der. Hvor mange slots er din på? Min taske, den er på 72. Jeg har brugt 8. Min er 63. Jeg kan lige smide noget mam her, så kan jeg lige have en fuld backpack. Eller en empty backpack. Vil du have en af splint? Nej, tak. Du lige har en, hvis du nu skulle brække benet. Super lækker, tak. Jeg tvivler på, at jeg skal bruge det, men jeg kan da godt tage det med. Super lækker. Super lækker. Og lad os køre det op. Nu stopper den med at tjekke min puls, hvor det er irriterende. Hvordan de klarer... Der må jo spawn nyt loot i hver gang de lukker igen. De der... Ja, når der er server restart. Når der er server restart, så det kan være uheldigt. Ej, når der er server restart. Ja, de lukker jo døren. Efter... Ja, når serveren restarter, så refresher den, så... Ja, så det kan være uheldigt, at det allerede er blevet taget. Ja, det er efter server restarten jo. Nå, den her! Den er vi på vej op til. Ja. Nå. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror bare, det er efter server restart. Gør du ikke en gå under og får bilen til at sidde stok et eller andet sted? Fanden, det kan du også kalde en jakke jo. Altså, ved du mig. Nej, fordi du får Det er meget smart med det der med gardenplotten, der er dækket op oven på vores... ud fra vores hoveddør, ikke? Okay. Ude foran vores hoveddør. Ud foran vores hoveddør, røv og fisk, Så den du sætter på taget? Jeg er oppe på taget, ja. Så det der... Det er også lidt i vejen. Når man skal ind i hvert fald. Ja, fuck det, mand. Det er bedre at arbejde. Ja. Det forsvinder ikke, de der plots der. Ja, det. Jeg skal følge mig tilpas. Nej, det kan man ikke. Tilpas med, at jo admin skal. Men jeg skal følge mig tilpas med, at du sidder bag, og jeg skal vide, når du hopper ud, så siger du, at du hopper ud, også om jeg er død mig. Okay. Så det ikke ender op med, at... Hvor fanden kører den her vej, mand? Kører lidt langsommere, så du ikke smadrer ind i det næste træ. Hvad? Nu kører lidt langsommere, så du ikke smadrer ind i et træ. Det kan du fandme ikke bestemme, om jeg har lyst til at køre ind i træ. Jeg har ikke nogen livsløs lige, mand. Ja. Skal du ikke kramme træet? Fuck nu af, mand.
Jeg er så glad for, at jeg optager det her, fordi så kan jeg tælle, hvor mange gange du kører det i ting. Jeg kan godt høre, at du har brugt mange penge på det der. Ja. Nå, det virker. Fedt, mand. Spag. Uden det kræver så meget på computeren, eller? Ja, det gør det. Ja, det tager plads, ikke? Men efter man har redigeret, så burde det meget gerne fylde med. Skal vi bare gå ud her? Lige her, så lad os lige markere dig. Jeg markerer dig. Ja. Den der splint der, den arm, hvis jeg bliver skudt på, og mit ben der lige pludselig giver ud, mand. Bare drop splinten her, hvis der er. Eller et eller andet lige om bagved bagagerummet. Nå, der er plads. Det der vand. Hvor jeg kan høre jeg kan høre dyrterne herovre. Ja, man, det er helt galt, mand. Jeg tager splinten med, så sætter jeg al maden. Jeg skal ikke have noget mad med, nemlig. Der. Eller lave sådan en kit eller gummy packet. Sådan så vi kan bære med, når vi er deroppe fra. Jo. Der er skønt at spise op. Kom her. Spis op. Skal jeg fandme lige give dig noget sjovt? Jamen, jeg har masser af mad på mig, mand. Så er sådan en her, når der er, vi skal have det sjovt. Og det skal vi nu. Er du klar? Ja, jeg skal bare lige gøre det. Fedt, mand. Klar. Var det klorintabletter, eller var det kodein? Det kan Var det klorin, eller sådan kodein? Kodein. Nå, okay. Åh nej, helikopter crash pig pasta. For the pig pasta time. Pig pasta. Jeg løber der nu, mand. Åh, den er lige på min fod. Stortår, mand. Der er med stor stortår, hvis du står der, den rammer dig. Der. Jeg har lige 3 hurtigbror. Måske noget. Ja. Rissalamang. Rissalamams, mand. Det er mums. Mums eller ris. Mums eller ris. Dumse. Hvad er klokken? Den er 4:52. God. Hvor var jeg finder en god task. Det er slet ikke irriterende, når den rammer mig. Ej, du skifter våben. Ja. Fuck, det larmede lød som om det var inde i det hus, jeg var i, mand. Det er helt sindssygt. Hey, en ren sko her. Nej, det er badly damage nu, bror, mand. Det kan du ikke få. Det er svært, bror, mand. De er helt smadret, mand. Ja, der fandt den, mand. M4A1 Rail.
Det tror Jeg lurer kun der fra 308 eller skud eller... Jeg tror ikke, at lige den der. Hvad for en? Det er en M48 Rail til at man kan putte flere accessories på. Nå, den der. Okay, der var bare intet. Prøv skud. Lad os lige loot det der hurtigt. Jeg tager lige noget task der her. Loot hvad for noget? Looter det for skud. Nej, der bliver skudt. Kan du gøre det? Nej, jeg er tæt på. Nej, det er nede ved Northwest Airfield eller sådan noget. Nej, jamen så lad os skynde mig til at tage den der skud. Ja, jeg tænker også i hvert fald, man. I hvert fald. Super lækkert. Jeg har en ekstra backpack, så jeg kan double carry. Altså den larmer fucking meget, når man åbner, ikke? Men Ja, men det larmer ikke så langt på lang afstand. nej, vel? Det er det. Nej, det er DMR, der ligger chiller. Det lyder fedt, det lyder som en sygt beat, du ved, ikke? Ja, præcis, mand. Oh, come on, turn the radio on. It's Friday night and I'm sick and tired. Load mit trupskill. En bagger, borger, kast. Luk dørene, hvis du gør. Fuck. War. Du kan ikke fange mig. Dumme zombie. Ski resort shit. Ikke så med. En 110, man. Nice. Nice. Hvis sten behøver vi ikke tage on raid hack, så. Nice. En burn, den drikker jeg lige over det. Det er med. Razor, den tager jeg lige der. Double gun rack black. Gun rack black. Jeg vil godt bruge den der double gun rack. Mashka helmet. Den kan vi også godt bruge. Ja. Fuck laren, fuck hvis det. Den er bunker, hvis det skal resten måned. Oh shit. Medical box, gun rack black. Vi behøver ikke den der, vi har taget en double gun rack black. Nice. En plate carrier kunne vi godt bruge. Kan du tage den der plate carrier? Tager jeg Gorga med den? Nej, den der... Yes. Er det ikke det? Jo. Tænker, hvorfor fuck er der en chestplate, mand? Altså. Ikke. Jeg løber bare. Det gør du bare. Væk herfra. Jeg løber bare væk herfra. Hvordan så du mig en øjen på? Væk herfra. Væk herfra, så de ikke får mig. Få mig herfra. Og der... Ja. Da-da-da-da. Den der sval der, den kan vi også møde.
Jo, men hvis du kan bære det hele på dig, så kan vi lige så godt bare køre hjem til basen med det. Ja og nej. Jeg har den der plate carrier i hånden. Nå, altså bare popsvalen. Hvis du kan få plads til min mor. Nej. Tak mig. Ja. Jeg har helt glemt at røge puff, man. Helt glemt at røge puff? Ja, røg. Det lyder mere sundere, når man siger puff, men så lyder det også meget mere kriminelt, så man, det er en win-win, mand. Puff magiske drage, mand. Nej, det er sindssygt lurer. Super lækkert. Super lækkert. Super lækkert, ja. Så kører jeg hjem, mand. Nå, okay. Ja, hvis jeg må. Jeg har en Gorka gas station shed key og Novometrovsk garage key, men fuck det, man. Ja, jeg har en Novometrovsk også ski resort shed key. Men der er jeg ikke noget plads. Heller ikke jeg. Godt gamer. Alright, I'm ready, Eddie. My hands. You ready? Hey, you ready? Hello? You ready? Hello? Er du klar? Oh, mate. Oh, nej. Du skal være klar. Altså, jeg håber ikke, du bare står og sorterer. Nej, jeg prøver at organisere Gangster Rap Made Me Do It og røv hovedet. Det kan vi jo gøre, når vi kommer hjem. Det er lidt udsat sted at være her. Nej, det er rigtigt nok, det du siger. Super lækker, super lækker. Mm. Så når jeg kommer ned på den der, så skal jeg til... Skal jeg ikke bare køre, hvis der er? Jeg kan godt køre ordentligt hjem. Nej, jeg vil gerne køre. Bare skift sæde, bare skift sæde. Look at the flower, bro. Look at the flower. Huh? The flower. I take the wheel. Okay. Jesus, take the wheel. Wheel, Jesus, come on, take the wheel. Vi ser 3 gutter i hjernen ned ad den her bakke der mod os. Kør den ned nu. Vi tager bare den her vej hjem. Som det er lidt åbent, men fuck det, mand. Hvor mange er der på lige nu? Hvis du
Gå ind og trykke info. Der er 10. Okay, jeg skal tjekke noget her. Der er blevet skudt i Northwest Airfield. Badly damaged spark plug. Der skal jeg lige have ændret, hvis nu... Det ved jeg. Ja. Det bliver skudt et eller andet sted. Ikke tjek puls for fanden. Den ligger der støj på. En bankrolle. Ja, kom over kroglen, mand. Det er Stevie, ikke? Hallo. Yep. Det er jo vanligt. Det er bananas. Ja. Hvor god du er til det. Nå, så er det lige det drift. Ja, fuldstændig, mand. Op på togskinnerne, man. Så tager vi lige bilen op til togskinnerne der. Fra grusvej til op ad bakke. Midtluft, med noget lidt drift inden midtluft, og så lige op på skinnerne, og så lige ud. Det er tactical drift. Ja, det var det i hvert fald mig. Tactical drift. Jeg stoler ikke på togskinnerne, det gør jeg ikke. Det er kun fordi skruen han kan gøre det, jeg bliver nødt til at gøre det også. Nå, kører på. Og det var sgu nok ikke særlig godt, vi landede her. Lige over vandet, bror. Er du klar over, hvis vi har ramt det vand der, så er den overklokken, så er den noget ud, ja. Så er bilen ødelagt. Det gør, at vi skal køre på vejen i stedet for. Min kugler var helt oppe i min hals. Så du det? Ja, så du det? Endelig var vi. Jeg gemmer lige videoklip, bare lige for sjov. Ja, det kan jeg også. Han laver den, mand. Det lagger jo helt vildt, mand. Så er det bare de der togskinner, der er pis. Satan, det er fandme højt nu, mand. Det er godt her. Det gør det. Skal vi ikke på vejen? We're not aiming for the truck. We're not aiming for the truck. We're not aiming for the truck. And then 9/11. Dum. Dum, dum, dum. Er du klar over, hvor dyb den her dam var? Den var i hvert fald en hel karakter. Ja, præcis. Og også fordi den skal... Den har været død. Ja, så har jeg lavet en tjekke og sagt, hallo, fuck jer, man. Ikke noget. Ja, hallo, det... Hvad er det? Hvad er du så brug for hjælp til, siden du har lavet en tjekke? Ikke noget. Hej. Ikke noget. Fuck jer, man. Stadigvæk. Bare lige sige det. Jeg kan lige at sige før, at det er fordi jeg lavede tjekken før, det var fordi jeg... Så nu, når I sletter tjekken nu der, så kan jeg lave en anden fuck jer. Fuck jer. Pik også. Fuck jer. Ah, fuck det er Evergreen Næseren, så siger så, du er fandme... Super grim. Super fuck dig. Hvordan er dine penge?
synes, der er Okay, det ser jeg. noget mere lag, end det skulle være. 125. 125. Ja. Fuck, det er det. Fuck, det gav lige et spike der. Det så du godt, ikke? Jo. Ja, der har været 3 lag spikes inden på de sidste minut. Hey, lag spikes inden for det sidste minut. Vi kører bare på vejen, men i stedet for. Ikke nu. Jeg kan vel være. Du skal ikke. Det er spøgelset at køre bilen. Hvor lækkert. Og sådan en vejsidebump heroppe, man. Bang! Nå, fedt, var. Jeg husker der, hvor det var, jeg løb, og så fik min lomme rev fast i pladen, ikke? Ja. Ja, hvad så? Og roligt. Du ikke nok lade mig. At med med os. Du ikke nok lade mig. Er det en penge? Det er Og bruge i dag. Hvordan ser man? Tryk enter, og så udopstegn, og så PING. Den udrumstegn. Nej, enter, og så udopstegn, og så penge. Ud i et. Så er der 70. Det er bare for at gøre mig glad. Og den tjekker også lige hurtigt. Penge. Den er på 0. Hvor kommer den? Det er i hvert fald ikke rigtigt. Hvorfor fordi penge den er højere, jeg har crashet de fleste af gangene, men så havde jeg også crashet nogle af gangene. Det gør det ikke specielt bedre med mine penge, den er så høj, men når jeg er vant til at køre som... Hvis jeg skal spille Black Ops 3 Zombies, skal jeg altid være host. Altid, så gider jeg ikke. Nej, jeg er simpelthen for fint angående det der. Jeg har kun oplevet under 10 gange i sværge, ud af flere hundrede kampe. Flere tusind kampe. Der var nogen, der havde flere kills end mig. Nå, okay. Det er over. Ja, men jeg tager alle kills, og hvis der er nogen... Det kan godt være, at nogle gange der er nogen, der har flere kills end mig til at starte med, men i slutningen har jeg det ikke. Fordi jeg er sindssygt til det der. Tro mig, jeg er ondt. Rikke Dahlin, der ham, der vi spille, han siger, der sagde, jeg er ikke så god til det her, altså Daisy det er nok det spil jeg bedst til, så sagde han, så sagde jeg, i 20 dage, så sagde han, der er Black Ops 3 Zombies, så han så, jeg havde set mig spille det, han blev simpelthen så irriteret, mand, og han sagde bare, nej, det er fint nok, bare lad Jaco, mand, bare lad ham gøre sit, han er ikke stress på ham og sådan noget, han sad bare og bakkede mig op, mens han var down, ikke? Skide godt, mand. Hvor var det så der? Nok. Fuck, hvor det lækker, mand. Ej, hvor de tager det gær, mand. Mine kugler, de ja. i halsen hver gang. Så du lige det, så var jeg lige at tage op på togskinnerne igen. Det var godt drift lidt. Det skal bare drift lidt, du ved. Du skal trykke spacebar lidt op. Det er ligesom at give hunden sin yndlingssko på, du ved. Pak, frø, hop. Så er vi der sgu lige om lidt, mand. Jeg mener, vi flytter ned i den år, der er lige ude her. Ja, det vil ikke være så godt. Så skal vi have undgået, du ved, og sådan noget. Så stemmer vi ud net parsmoni, og... Så please lad være med at køre med fuld fart. Bare sådan 80 dp. Kan du være? Jeg kan godt lige holde chef med. Se. Det kan du se der. Det kan jeg godt se. Du kan lige så godt bare færdiggøre den på vejen tilbage, altså, man. Hvad fanden er det for noget pis, du ikke tror på mig, mand? Jeg har da vist, at jeg godt kan finde ud af det, mand. Sådan set kun bevist, at du er rigtig god til at bage til. Ej, jeg har lavet det der syge der, hvor jeg drifter så lige
bøjer op, Nej, det var... og så lander jeg på togskinnerne. Også? Nej, der var den første vej, du taget for hjem. Hvad sker der på bilen, lige drejet 30 grader til venstre, man? Med front, og så lige pludselig ikke. Så regner der. Nej, det er mine penge. Hold, der er ikke lige en bil der. Gemt. Nej. Der er en lastbil. Det ligner lige fronten af en lastbil. Men fuck, der er det gider ikke engang at tænke over. Det skulle lige meget. Så holder du kæft, og så vender vi ikke om. Eller så vender vi ikke om. Ja, jeg skal ligesom det her. Vi kan køre ned til vores fine base af vores. Ved du hvad, vi kører sgu bare landvejen med. Det er bare direkte over. Ding, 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 ding. Gammel, han er en gammel røvhul, mand. Jeg kan godt lave et chef nede. Ja, det er det. Nå ja, det er det der med de her barrikader, du synes, det var meget fedt, eller hvad? Jo, den første vi lavede på vejen. Nej, men for helvede, mand. Ja, det plejer jeg altid at gøre. Always, hvis jeg har gode penge. Både her. Jo. Hvor er det fucking lækker, mand, når jeg skal trykke spacebar, så er jeg lige pludselig et andet sted, mand. Nej. Godt det ikke var Northwest Airfield, lige for en headview-building, der snak mellem min barak og headview. Det var godt, det var, at min penge ikke faldt af inden i gavntræet der, mand. Super lækker. Det var ikke, jeg trykker spacebar. Nej, så er jeg helt over ved fence, mand. Der er lækker for mig for det, tror jeg. Ja, det gør. Jeg trykkede spacebar, da jeg var 5 meter foran det der, og lige det jeg drejede til højre, du ved. Sådan her. Trykkede spacebar. Det er så et helt andet sted nu. Fucking latterligt, det der, mand. Ding, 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 ding. Hvis jeg kører et eller andet vis antal, altså det klarer Easter egg på mig. Så bruger man det Easter egg. Penge på mig. 155 nu. 155. Banko. Hold din kæft, mand. Ej, hvor er det grimt, mand. 155 penge til lille syg. Mip, motherfucker. Du skal være klar til at hoppe ud her, hvis der er bliver skudt efter. Sætter dig, så kører jeg, mand. Farvel. Ja, tak. Kører det lige en høn ned, ja, jeg gør så. Skide godt. Ja, det er mig, der har Racer. Jeg har også en race dog. Tror jeg, men vi tog dem samtidig eller sådan noget. Så ligger den der stadigvæk deroppe. Det burde kun virke på én gang, du ved, i stedet for... Man kan egentlig bare have en og så sharpen, hvis man kan det måske. Skal vi se, om jeg kan gøre det igen? Ej, det kan jeg ikke, mand, når den lægger sådan der. Lige mere for meget fart. Nej, jeg plejer også at kunne gøre det, når jeg er meget fart på med den her bil her. Du ved, sådan her. Det er nok fordi, når der er meget fart på, så kan den ikke følge med pengemæssigt. Det var meget godt det. Jamen, det plejer det altid at være. Altid, siger jeg. Med den her bil her. Bare spørg Gunnar, der er mange gange, hvor jeg altid siger. Ja, hvor jeg bare sidder og praler og sådan noget. Så siger han går på toilettet, så siger han ikke, når han går tilbage igen, hva'? Ja. Og det er bare gået lort. Men så sagde jeg bare, du må gøre de sidste 5 minutter der, ikke? Ja. Har du kørt sindssygt eller sådan noget? Så jeg sindssygt. Sindssygt.
Nej, det er op mod Tissi, du ved, ikke? De der veje der ved Sindestok, der kommer tilbage. Det er de små veje der. Ja. Så sad jeg og ventede på med bilen, ikke? Hvad var det? Så sad jeg og ventede på... hvor fanden? Jeg tror, det var lidt tør for benzin. Ja, mand. Så da vi stod stille der, så sagde han bare det der, til at slukke bilen der, så sagde han, de sidste 5 minutter har du kørt. Det er måske godt, mand. Ja, det var fedt. Ej, hvad laver jeg, man? Hvorfor lægger den der? Drej den helt forkert vej, mand. Jeg trykker spacebar, så gør den ikke noget, og så bliver jeg nødt til at trykke spacebar en gang til, for lige at tage det der sving, der kom der på den der togskinner der, man. Okay. Du rammer også bare alt, du kan ramme. Ja, men prøv at se de der togskinner, der var der. Dem der. Og det er rammer skyder, og så rammer. Det der skilt der, så siger det klik, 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 når det siger og det er bare 1 sekund senere, du ved, ikke? Klik, klik. Fucking lad det lidt meget. Hvad vil du gøre? Nej, gider jeg ikke. Nej. Jeg kan se, så kan du bare holde din kæft. Det kommer barrikade her. Nej, det er train crash, det der. Men vi gider ikke. Det er et amerikansk train crash action film, så pæk. Action film, så. Nå, så fik du da også i roadkill, mand. Den har den 5 gear, den her, mand. Hvor hurtigt kan den lige køre? Løber sgu da 6 personer foran os, man der flanker. Ja, mand. Ja, du fik den ene. Ja, der er den 3., 4., 5. Nice. Og så kommer der faktisk en, der bare lige sidder der. Ja, jeg sidder og spiller pænt, mand. Tager en pænt ned i hulen. Lad mig lige se dig, de drift lidt her, du ved. Øj. Det var ikke så meget. Øj. Forkert vej. For helvede, mand. Nøj. Remi. Er du ked af det nu, så siger du den ud der. Ja, næsten. Næsten. Klart total. Fløjning, mand og hesten. Klart total. Ud af 100. Ja, godt lige fart igen, mand. Eller det er 0,1 stjern. Bare det 0,1. Det kan jeg godt holde. Og der var en gang, jeg skulle skrive et eller andet, ikke? Ja. Det har købt 2 ting. Vi har købt 2 ting. Jeg har bestilt 2 ting. Ja. Og så ringede jeg til deres kundeservice til den ene ting. Ja. Sagde, hvor den blev af, og så ringede jeg igen. Du ved, måned efter, det var min farmor, der så snakkede første gang. Ja. Jamen, det bla bla bla. Men så er der åbenbart en, der stjålet pakken, mens det var, den der blev sat af eller sådan noget. What the fuck, man? Ja, det tror jeg ikke. Det er sgu da. Det er lige en kraft, det er ikke den by, vi plejer at ikke. Du kan komme forbi. Men da det var, jeg skulle gå tilbage til mailen der 3. gang. Ja. Den var så min ekskasse, vi havde købt. Den ene pakke, den var kommet og sådan noget, og der stod, den var, du ved, den anden, der stod der 3 dages levering eller sådan noget, efter, hvis du ringer anden kl. 11 eller sådan noget, ikke? Ja. Så havde jeg bare svine, ja, den anden til, den der kom til tid, så har jeg bare givet den forkerte mail, eller den forkerte lister. Der er adresse. Nej, så er jeg svine legit, fordi det var min farmor, der købte en gave til mig. Så lå der Michael og Jago derpå. Ja. Ting, ikke? Ja, Michael er så for mig, så er den der Michael, ikke? Og så er hun Jago. Ej, så der. Ej, så er jeg bare svinet dem til, mand, og sådan noget der. Ja. Det var ikke dem, jeg skulle svine til. Nej, det var de forkerte. Ja. Det var i hvert fald om de forkerte bare. Ja, det er fordi de lige lå ovenover hinanden, du ved.
så skulle jeg skåle tilbage. Så fik du se en Vi god fik mand. mig aldrig. Fik mig aldrig. Ej, det er fandme meget træls. Ja. Især når det Fuck ikke er... no. Ja. Øj, er der en, der står på den der bil der? Ja, var det 3? Jeg hopper lige ud, Jo, Kør. der var lige noget lag der. Det ligner altså, der er en, der står på bilen. Ja, Det er egentlig være med lootbilen, altså. Bare lige for sig. Det er fordi, det var bare kør. okay, du løber igen, eller hvad? Ja. Nu skal vi strække benene efter alle de crashes der. Glas, du ved. Ja, alle de der stød i knæene. Det er ikke helt god mere. Nej. Men det er også bare, hvis der er, at... Hvis jeg møder en på vejen her, der dog. Ja. Øj, jeg troede lige så, det var en zombie. Fuck, der er mange zombie her. Ja. Zombier. Trainer er lige til. Black Ops 3 zombie rundt der. Gammeldags, ikke? Sniping with the red dot side. Sniper lige med et Lemass Iron Sight. None sawed off. None sort of. None sawed off, mate. None sawed off. Ninja sort of. Så ind med dig. Mimi. Motherfuck. Der er en el, der ikke kan finde ud af at styre sig. Der er en el, der ikke kan finde ud af at vælge. Er det godt at være hjemme, Maria. Og så får jeg en kæmpe base her, mand. På størrelse med... Du startes med Kina. på størrelse med Aladdins Palace Pick, mand. Det er det bare, mand. Aladdins Palads. Og det meningen med hele den film ikke, at han ikke havde et palads. Eller er det mig, der er helt galt på det? Det ved jeg ikke, men jeg ved bare, en lampe, der kunne bare... Han kunne bare ønske sig, jeg vil have en større pik. Jeg vil gerne have en større pik. Og jeg vil gerne have et palads. Nej, jeg brugte 2 af dem. Ja, hvorfor? Ja, det er egentlig et ønske, jeg aldrig har hørt fra en pige. Jeg vil gerne have en større pik. Det var fucking griner, hvis jeg sagde det. I want a bigger dick. A bigger nigger dick. Okay, så hvis jeg tager den her, hvis jeg lige 2 sek.
Så fint. Russes. Hey, sup, motherfucker? Hey, motherfucker. Er der nogen derude? Listen. Come on, Gladys. Come on, Cletus. Jeg slog alle op i en el, der var til højre. Nå, så det. What is it? Fucking sense. What is it? Fucking sense. Niggerdik. Hvis du kan lukke alle dørene og sådan noget efter os, så tænker jeg, at vi spiller andet spil lige om lidt, man. Det er bare i orden. Har du lyst til at spille med mig, man? Jo, det kan jeg. Bare lækker. Jeg vil bare lige smide nogle ting her også til. For eksempel den her race over her, den kunne man nok godt lige smide et eller andet sted. For eksempel der. Kan tale mig lige der. Bare hovedet. Det fik hovedet. Snæv. Altså... Hvad siger du? Super. Det er bare lige, jeg skal lige finde ud af, hvor fanden jeg skal smide nogle ting og sager. Med foran mine øjne. Jeg får foran i helvede. Nej, for foran mine øjne. For foran i mine øjne. Det var så sygt, da du sagde det. For foran i mine øjne. For foran mine øjne. Remix. Remix. For foran mine øjne. Bare bas. Det er ikke mig. Nej, overhovedet ikke. Jeg kan ikke engang... Nå, det er din jam, eller hvad? Ja. Så det var godt, jeg skød den skud der, mand. Så havde den jam igen på et eller andet tidspunkt. Faktisk, hvorfor gør du det? Det er taktiske årsager. Super pæk. Nakniske årsager. Taktiske årsager, mate.
Der er også en box of nails i der hvor der er nøglerne er. Nice. Og en gunpowder og en raid hacksaw. Og hvad er det stille? Kan du høre? Ja, Det er en zombie. bare en zombie, ja. Ja, det siger jeg bare. Skal vi klare sådan noget? No. Oh, we're just pretending you're a zombie, bro. Fucking hell, lad. Fucking hell. Du må slet ikke sige det der 5 gange til mig. 9 gange. Nej, Hvad fanden? Var det gamle, der lige var for det? ja, det jeg sad og sagde det der. Han dropper lige det sygeste lort der, mand. Den sygeste lort. Spis den der. Spis. Ej, det vil jeg tænke på hver gang nu, du siger det der, mand. Spis den pære. Lad mig se, jeg skubber til taget. Spis pære. Spis pære. Spis pære, ja. Spis pære. Spis pære. Ja. Hvad din pære, mand. Fuck dig, din kalder, mand. Så har vi lige plads til en våben. Hvad har vi der? En fin våbenpæk, mand. Våbenpæk, mand. Rigtig fin våbenpæk, mand. Der er Gunners fucking fire jacket pants, mand. Nå, Gunners. Kom ikke at sige, det ikke er hans. Det er hans. Super lækkert, mand. Godt, du confirmer mig. Nej, men jeg har set ham med dem flere gange. Og hvad er det stille? Er det bare en zombie igen? We're still pretending you're fucking... You can fuck off! Det er ikke mig. Jeg er ikke så for. Kan du ikke blive med af fork, eller hvad? Jo, men du kan bare blive ved med at spise. Jamen, det er det, jeg mener med, at man kan ikke... Og du skal lukke alle døre der. Og lukke garageteltet også. Selvfølgelig. Og nu får du mig jo til at gå ud og tjekke om garageteltet lukket. Det er lukket. Super lækkert. Det var lukket. Nej. Ja. Vil du være cool? Det kommer aldrig sjovt. Lige her ind til ammunitionsdepotet. Og kylling. Og så kan lige frække dåen for... Og kylling remix. Sidetrans. Ja, det skal komme, du ved, hver 10 sekunder, og så den der hver 30 sekunder, så er det bullshit fucking set. Og bullshit fucking set. Røg med hovedfisk pæk hovedet med kæmpe der. Au, min fod. Bullshit fucking set. Røg med hovedfisk pæk hovedet.
Og så... Ej. Så det er fiskebæk. Kommer af med alt det ekstra lort der. Super. Skal vi tage en Company of Heroes 3, og så mod en bot easy? Jamen, kan man sige mod en? Så må vi jo nok have Ej, vi skal prøve en på der sværeste. Nej, så vi skal bare spille mod 4 der på easy. Så må vi jo nok hellere så.